Hey venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Det er efterhånden ved at være fast tradition, at jeg har hår i munden. At jeg vlogger en af dagene i min weekend. Det fik mig til at tænke på, om der egentlig er nogen af jer, der sådan er begyndt på den normale hverdag igen. Er I begyndt i skole? Er I begyndt på arbejde igen? Hvad foregår der ude i verden? I dag der har vi bare sådan en chill dag, vi startede. Dagen ud med at sove længe, først og fremmest. Så gik vi en lille tur med vores hund og købte en lidt rundstykker med på vej hjem, og dem har vi så lige siddet og hygget med. Og nu skal jeg lige til at gøre en lille smule rent, fordi her sejler virkelig rigtig meget. Så. Men inden jeg gør rent, så vil jeg gerne lige have skrevet i min gratitude journal, som er sådan en taknemmelighedsdagbog. Den har jeg været rigtig slem til ikke at få skrevet i overhovedet de seneste par måneder, og det kan jeg virkelig godt mærke på mit humør. Altså det gør virkelig et eller andet. Jeg har ikke meget mærkt. Det gør virkelig et eller andet ved hovedet at starte dagen med ligesom at fokusere på det positive. Og her den anden dag, da jeg tog på arbejde, der fandt jeg faktisk denne her gratitude diary inde i Søsterne Grene, og den kostede kun 7,70 kr. Og den er altså også sådan virkelig fin, synes jeg. Der står sådan, det er sådan en, man slutter dagen af med, hvor man skal skrive tre ting, man er taknemmelig for noget. Så skal man skrive en ting, man er stolt af, og så skal man skrive noget, der har fået en til at smile i dag. Så på den måde så får jeg både startet dagen med noget positivt, og jeg får sluttet dagen af med noget positivt. Og det tror jeg virkelig, det er godt for øverste etage. Især i en tid som den her, hvor alt er sådan lidt kaos, og hvor det godt kan være svært at finde hovedet hale i, hvordan man egentlig har det. Jeg har fået gjort lidt rent. Kan man overhovedet se mig? Er det meget mørkt? Det tror jeg nok lige, det er. Sorry. Jeg har fået gjort lidt rent nu, og jeg lyttede faktisk til en lydbog, imens jeg tænker, at jeg vil anbefale. Hej, skatter. Skal du stå lige der? Jeg lyttede faktisk til en lydbog, imens jeg tænker, at jeg vil anbefale, fordi jeg ved mange... Hvad er den bøvs? Giv du bøvs mig i hovedet? Jeg ved, at en del af mine følgere selv kender til det her med overspisning, og jeg tænker, at den her lydbog måske godt kunne være... Det er jo selvfølgelig også en rigtig bog, det er kun fordi det... Ja. Jeg tænker i hvert fald, at den her bog, den måske godt kunne hjælpe rigtigt. Den hedder en overspisers bekendelser, og jeg lytter til den inde på Mofibo, og den kan også købes alle mulige andre steder, hvis man er mere til sådan at læse med en bog i hånden. Den er sindssygt god, og den har faktisk gjort, at jeg har haft en is i fryseren i et stykke tid nu, og også har pottychokolade stående i køleskabet, uden at have overspist i det. Og det er ret vildt for mig, for lige nu er jeg faktisk inde i en ret dårlig periode med mad. Det er virkelig et stort skridt for mig at kunne have det liggende, uden at det er noget, der fylder i mit hoved osv. Det har i hvert fald mine varmeste anbefalinger, og jeg kan også anbefale at gå ind og følge hende, der har skrevet det på Instagram. Hun hedder Signe Nordstrand. Det kunne være, at jeg egentlig lige skulle skrive til hende, at hun gør en forskel. Det gør jeg lige. Det er i hvert fald en kæmpe anbefaling fra mig af. Jeg er i et lidt underligt mood i dag, så jeg er ked af, hvis det sådan smitter af på vloggen. Skal vi ud og gå tur? Yeah! Og det var vildt jubel. Vi er kommet hjem fra gåtur med Max, og nu sidder jeg lige og kigger på en hjemmeside, som en af dem fra min hjemby har startet. Hun har også lidt af en spiseforstyrrelse ligesom mig, og hendes sådan terapi for det har været at være kreativ og male og kreere og alt sådan noget. Og det har så gjort, at hun har startet det her brand, der hedder Keto Design, hvor hun designer t-shirts og plakater og muleposer og alt muligt. Så det er ret nice. Det tænker jeg godt, at jeg vil støtte op om. Jeg synes, det er mega fedt, når især unge mennesker, generelt bare alle mennesker, men især unge mennesker tør sådan at tage et projekt og så bare kaste sig ud i det, og ikke være så bange for konsekvenserne. Så kæmpe skud ud til Mette, det synes jeg virkelig er nice. Jeg kommer til at linke til hendes website nede i beskrivelsesboksen, og så kommer jeg til at linke til hendes Instagram også, og så kan jeg så fortælle, at hendes Instagram hedder Keto Designs. Og så kunne jeg desuden også rigtig godt tænke mig at høre, om der er nogle af jer, der sådan går og drømmer om at skabe et eller andet, eller har et projekt, jeg allerede har gang i nu. Det kunne være mega nice. Det har jeg nemlig selv, og det kunne jeg godt tænke mig at fortælle jer lidt om senere. Cliffhanger.
Vi sidder i Futtes nye bil, og jeg har vores hund ved min side. Vi er nemlig på vej ud for at gå en aftentur og godt tænke os at gå i sådan lidt nye omgivelser. Og Futte vil gerne sådan skyde lidt lækre billeder af sin bil og så videre, og vejret åbenbart godt, og hvad ved jeg. Så nu kører vi, og så går vi simpelthen i nye omgivelser. Hvor bliver det spændende. Anyways. Nå venner, vi var altså lige smut i Rema, tada, på vej hjem, og jeg tænkte, at jeg lige vil vise jer, hvad vi har købt. Så er der grocery haul, en pakke Kærgården Let, som var på tilbud til 10 kroner. Vi har købt to pakker paneret fisk med noget asparges og noget rejehalløj. Så har vi købt en pose med nogle frosten sweet potato fries. Så har jeg købt en pose osteboller, fordi de var på sådan noget madspil, bekæmpe det. Så har vi købt noget solbær saftevand, fordi det er fuldt fuldstændig vild med. Sidst, men ikke mindst nogle gulerødder. Og nu skal jeg altså til at have lavet noget aftensmad. Futte, han har sådan nogle færdige pakke Get Fit Food, eller han bare laver. Og jeg tænker, at jeg laver en af dem her. Og så måske med en osteboller og nogle gulerødder til at blive lidt af voldbrugeren. Så er der aftensmad. Det ser mega kedeligt ud, men det smager sikkert sygt foder. Jeg skal lige prøve at smage den der osteboller. Ikke dårligt. Bestemt ikke dårligt. Venner, nu skal I høre. Min hud har været super stresset her under hele den her karantæneperiode, så jeg tænkte, at jeg alligevel forkælede den en lille smule med en maske. Og Futte, han nævnte for mig, at han aldrig havde prøvet sådan en. Så han skal også. Jeg skal også have maske. Det bliver så hyggeligt, skat. Og ved du, hvad man altid starter med, inden man putter maske på? Man hiver sig selv her hårdt. Man vasker sit ansigt, skat. No. Ja, så kommer du lige med mig på badeværelset en gang. Okay, så jeg vil anbefale dig at tage et hårbånd på. Jeg ved ikke, om du helst vil have det gule eller det blå. Ja, ja. Skide godt. Skide godt. Spiller for fan. Hello. Ja, god teknik. Og hvad hedder det? Altså, den kommer ud som sådan en maske. Den er formet som en maske. Okay? Ja. Så uden at ødelægge den. Stille og roligt. Så kan du ligesom se, der er huller til øjne og til mund. Jamen, altså. Og den lugter af min mor. Eller dufter. Har du købt en ekstra large til mig? Sviger. Eller? Nej, jeg ser forfærdelig ud. Så skal den bare sidde på i 20 minutter. Yes. Giv nært. Og så vil jeg ellers give mig til at redigere den her video, mens den lige får lov til at virke. Så gik det 20 minutter. Hvordan har det været, skat? Det har sgu været meget afslappende. Jeg håber, der ville bruges op. Ja, jeg havde også håbet, det var sådan en, der ville boble. Hvad står det her? Og fjern derefter masken med sat den resterende gel i huden. Ind i huden. Okay. Åh. Åh. Og så masserer du ellers bare. Mm. Mm. Nå venner, jeg sidder faktisk her og skal til at runde bloggen af, men jeg lagde lige mærke til, at jeg hvis nok kom til at sige et eller andet med, at jeg arbejdede på et projekt eller sådan. Og det gør jeg i og for sig også, men Det er sådan lidt længere og lidt mere sådan kryptisk projekt, eller kryptisk det er det ikke, men jeg vil skrive en bog. Og den bog har jeg sådan set været ved at skrive, eller sådan, siden at jeg var 9 år gammel, der startede jeg på den. Men fordi jeg ikke kunne ord nok, så lovede jeg mig selv, at når jeg blev voksen, så ville jeg skrive den færdig. Og jeg har fundet sådan et lille klædehæfte, hvor der står sådan, at jeg lover voksenkat, at jeg vil skrive den færdig, og at jeg skal huske komme her. Så her i, lockdown, der har jeg givet mig tid til at skrive den, og jeg er ikke nået super langt endnu, men jeg er sikker på, at jeg nok skal få den lavet færdig. Jeg ved ikke hvornår eller noget som helst, men jeg synes, det er super hyggeligt at have det projekt, og jeg elsker at skrive. Jeg har altid elsket at skrive, jeg har altid elsket at bruge ord, jeg er meget bedre til at udtrykke mig skriftligt, end jeg er til at udtrykke mig mundtligt. Så det er sådan lidt det, jeg går og arbejder på, så det er ikke sådan noget vildt stort, det er ikke noget, der kommer til at ske nu her. Agtigt, men jeg skal selvfølgelig nok holde op til sig undervejs, hvis der er nogen af jer, der er interesseret i det, og ja, det er sådan lidt en fantasy-bog, lidt et eventyr. Så jeg er glad. Jeg synes, det er super hyggeligt, og jeg kan mærke, at det sådan har givet mig noget at stå op til. Hvis I kan høre min hund snork i baggrunden, så er jeg virkelig ked af det. Det er bare rart at sådan have noget at kunne give sig hen til, og sådan lige flygte lidt fra virkeligheden med. Ja.
Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har synes, den her vlog har været hyggelig, selvom den har været sådan lidt sløv, er måske ikke det rigtige ord, men det har været sådan en meget chill dag. Men sådan er livet jo bare lige for tiden. Jeg synes godt, jeg kan mærke, at sådan, det er svært at lave indhold til, fordi jeg er meget nervøs for, at det bliver meget det samme. Fordi jeg ikke rigtig kan komme ud og lave noget på samme måde, som jeg kunne før. Så ja, men sådan er verden lige nu, og det må vi acceptere og lære at leve med. Tusind tak, fordi I har set med. Husk endelig at like og subscribe, og så håber jeg bare at se jer i min næste video. Hej.